Buongiorno, eller hej hej. Jeg er tilbage. Ude ved Jelling Festival. Det går skide godt, nu kan I se. Nu skal jeg lige se, om jeg kan se. Det derop. Informationen ligger der endnu. Den er fin, den er frisk. Nu skal I se, hvad der er sket på pladsen. Pas på. Okay, lige her bag mig. Et telt. Det, måske er det teltscenen. Jeg kan ikke huske det. Jeg ved det ikke. Eller Alfreds. Et eller andet. Dernede. Et eller andet. Toiletvogn. Det kan godt se. Nu er det altså i gang. Det er ved at blive bygget. Jeg synes lige, vi skal gå over og se, hvor min scene er. Læg mærke til, at der stadigvæk ikke er så mange gæster. Men det kommer. Det kommer. Det kommer. Alle dem, der laver Jelling Festival, de er jo rykket ind i informationen nu. Og sidder klar til allerede nu at give information. Det kan jeg sgu meget godt lide. Det er meget fedt. Nu sker der noget, ikke? Nu kommer vi over igen. Stille og roligt herover til, hvor jeg skal befinde mig et sted. Jeg kunne godt tænke mig, hvis ny scene var slået op. Man skal jo passe på, man ikke gør dem, der arbejder for skrækket. Så kan de jo finde på at hoppe op og nappe et jellingnap. Man skal aldrig gå ned på ægte milkshakes. Der var den sgu. Min ny scene. Det er sådan en slags vifte, der skal rejses op. Den er ikke helt oppe endnu. Jeg forestiller mig, at det er noget med høj rejsning. Det ved de, jeg har bedt om. Det ved de, jeg elsker. Og jeg vil også gerne lige sige en ekstra ting. Fredag aften, efter Martin Jensen har spillet, eller varmet op for mig, som man siger, der spiller jeg på ny scene. Et psykopat verdensklasse DJ-sæt. Men lad os køre mod og kigge lidt videre. Hvad er det, jeg ser? Jeg ved det ikke. Ej, nu fik jeg noget. Så er der hold da kæft, en stor lastbil. Skal vi ikke prøve at køre ned backstage på scenen igen og se, om det går det. Om det går bedre dernede, end det gjorde sidst. For helvede. Jeg glæder mig til Jelling Festival. Det bliver rigtig sjovt, og der skal være kæmpe bal. Jeg kunne godt finde på at drikke noget vin og øl, og måske have det rigtig sjovt. Lululululul. Det famøse hegn, det som jeg engang har prøvet at være med til at sætte op, inden det blev en succes. Hey, hvad så der hegn? Skal du hele hegnet? Det tror jeg nok, du skal. Hvis der er nogen, der tager ind til en tur i hegnet, så står det her. Hey, vi mødes i hegnet. Hegn mig ind! Hegn mig ind! Hold din kæft og hegn mig ind. Go dick, go dick, go dick, go dick. Og her ligger der noget konditori, køle-fryse-traileren. Jeg kan mærke, at jeg glæder mig helt vildt, når jeg sådan får lov til at tulle rundt herinde. Og vejret er kæmpe succes. Det var safari nummer 2, hvor der skete lidt mere. Og jeg glæder mig til at se alle dem, der kommer. Husk at komme op og hænge ud med mig i mit, nye sceneteltet. Der er også hygge med hoffe hver morgen. Skud til solskin. Solskin, kom nu frem. Ellers spiser jeg min tissemand.